Jeg sidder jo og læser den op lige i øjeblikket. Og det er meget hårdt for mig at læse den op. Og min stemme knækker og kvækker, og jeg får hele tiden tusser i halsen, og sidder og rømmer mig, og min mave knurrer og sådan noget, fordi det har virkelig været en helingsproces, eller healingsproces måske, for at gøre det rigtig langhåret. En healingsproces at skrive den her bog. Og jeg tror, det har været en bog, som jeg har vidst i lang tid, jeg skulle skrive, men jeg skulle lige skrive nogle andre bøger først, for jeg skulle lige skrive mig hen til den her bog. Fordi der er også noget med den her bog, som er, at når man her er jeg, uden tøj, uden hud. Hvis du ikke kan lide den person, som fortæller den her bog, så behøver vi ikke at sidde ved siden af hinanden til en middag, for så kan du heller ikke lide mig. Fordi det her, det er en meget ærlig bog. Og derfor så er jeg er lidt hudløs i øjeblikket. Så det vil jeg faktisk gerne have lov til at indrømme. Og jeg er ikke... Jeg er overhovedet ikke cool omkring det. Jeg er ikke sådan, ja, men så hvis I ikke kan lide den, så fuck dem. Sådan har jeg det overhovedet ikke. Altså, jeg har det overhovedet ikke sådan. Jeg har det sådan her, ligesom tog dit liv sådan digtet, så tag mit hjerte i dine hænder, men tag det varsomt og tag det blidt. Sådan har jeg det med den her bog. Tag det varsomt og tag den blidt.